der skulle vi altså finde den dobbeltdelegerede arv, den her. Okay? Mm. Den der har vi delegeret minus x i minus andre. Er det med? Ja. Hvad så nu? Hvad bliver den delegerede arv, den? 2 gange... Den ekstra der? Nej, det er ikke det som står der. 2 gange minus ln x plus n over ln x i alt. 2 gange ln x plus... Det er minus. Hvorfor er 2'erne fortsat? Dette her er jo en konstant gange, en funktion, ikke sant? Det er minus. Det er det, vi har snakket om så mange gange. Der er minus. Har jeg skummet på noget? Og jeg bliver bare minus der netop. Så det vil sige, her bliver det en plus, ikke sant? Ja. Så kan vi jo... reducere det lidt der. Her der står minus x i minus andre. Som er det samme som n over x i an. Men det her er en minus 1 del på x i an. Den der, ikke sant? Så står der ln x plus 1 del på x i an. Minus 1 del på x i an. Hvad bliver det der? Ln x over x i an. Ja. Der var plus en x i anden del der, minus en x i anden del der. Så er der fællesnævner, og der var der. De har jo fællesnævner. Denne her, den er x i minus andre, det er en del på x i anden. Minus foran. Det var som et totalt, hva'? Det skal vi have foran. Åh ja, netop. Ja. Fordi der har vi 2 af dem, og så trækker vi bare en fra. Hvad bliver det der? En n? Ja, plus 1. Og nu tager jeg ja. Dette her, det var minus 1 del på x i r. Her har jeg altså samme nævner, som jeg har der. Hvor er det den røgten? Jeg skjønte det. Den røgten. Ja. Der skulle jeg derivere denne. Det gjorde jeg der. Ikke så? Okay. Er du enig? Så jeg tager dette resultatet og siger 2 gange det resultat. Så har jeg en minus der, men det der resultat gav en minus, så der bliver en plus. Okay? Men gør ikke det plus eller det minus, eller hva er det bak 2 da? Å ta minus minus noe er det samme som å ta plus. Ja, minus 2 gange minus den der, det blir akkurat det samme som plus. Ja. Så står der 2 ln x plus 2 x i anden dele. Men så skal jeg også trække 1 x i anden del fra. Så bliver der 1 x i anden del tilbake. Og der står x i anden fortsatt fordi det er den samme. Ja. Okay, skal vi tage et par eksempler med dette? Og så kan der nemlig løse de opgaver, som jeg har fået. Og det er selvfølgelig kæmpe vigtigt, fordi vi kommer til at tage en prøve før jul. Og den tager vi faktisk fredag 11. Okay. Ja, hvad er der? Hvad? Ja, fordi der står minus der. Ja. Og så står der også minus der. Ej da. Så står der også minus der. Ja. Så bliver det positivt. Ja. Liv Anna? Gym, ja. Biologiprøve. Så heldig jeg er. Er det fredag den 11? Ja. Så må vi tage det torsdag den 10. Jeg kan ikke være torsdag den 10. Vi tager bare en sådan en lille lektietest i at bryde de derivationsreglerne, vi har udviklet. Okay? Til gengæld, så kan vi lade være med at tage flere regler. Skal vi gemme den sidste til efterhøj? Ja. Skal vi sige det? Vi tager ikke mere. Og så tager vi prøven torsdag den 10. Har jeg ikke noget derivationsreglerne? Ja, altså i sammensat funktion. Har vi tatt en funksjon delt på en annen funksjon? Har vi en? Nei, det tar vi efter. Kan vi ikke ta en uke nettid? Det kan vi ikke, fordi så blir det juleferie. Men får ikke se noe til mandag, da skal jeg involvere karakteren. Ja, mandag er ikke noe kult.
Torsdag den 10. Det er jo ikke det. Og jeg har jo sagt, altså hvis det er der bare... Søren, jeg skulle tage bilder. Det kommer jo på film. Jeg hedder bedre bilder. Du kan gå ind og tage bilder af filmen. Og bare tage en lille. Og jeg har sagt, altså det er der skal jobbe jævnt med opgaverne hele tiden, så bliver det ikke noget stress med de prøver. Skal vi bare tage et eksempel, bare en derivationseksempel til f af x er lige, kan vi sige, kvadrat mod x gange i x. Okay. Vi skal derivere. Vi tager bare den her, så stikker vi. Ja. Vi skal klare at derivere denne. Kan jeg få lidt forslag? Jonas? X i minus første ganger e opphøyd i x da. Nei. Nei, sier jeg feil nå? Ja, ok, skal vi skrive det sånn at vi har x opphøyd i... Minus første. Nei, minus første. Nå råkte jeg. Sorry, beklager. Da blir jo det... en halv x opphøyd i minus en halv ganger ex da pluss hva blir det? Ex da ja, ex da ja, ex da ganger kvadratroten av x ja og det x minus Jonas, det tror jeg du må begrunde hva for noe? Jeg tror du må bare argumentere for dette. For hvorfor det blir sånn. Ja, vil du ta det helt forfra? Ja. Vi vet jo at kvadratroten av x kan jo også da skrives som x opphøyd i en halv. Og hvis vi sier at vi er u av x. Ja, u av x da. Ja. Så vi vet jo på grunn av de tidlige derivasjonsreglene, så vet vi at når vi deriverer det, så blir det da en halv ganger x opphøyd i en halv minus 1. Og det er da derivert av u av x, ja. Og e av x derivert, det blir jo da v av x. Nei, den er ikke derivert. Nei, v av x, ja. Den er ikke derivert. Den er u-derivert. U-derivert. Ja. Helt fin og normal. Ok. Og så vet vi på grunn av de andre reglene at da blir det bare u av x ganger v derivert av x. Ja. Og u av x er jo da... kvadratroten av x ganger v av x, og vi vet at derivert av e opphøyd x det er bare e opphøyd x det. Ikke sant? Kan det bli leder? Hvis det er to e av x. Ja, absolutt. Hvis det er helt stort. Ja, absolutt. Og så er det e opphøyd x. X er det to e x. To e x. Der bliver det samme som x. Skal vi tage den fra begin? Hvad skal det være? Det er det, vi bliver. Så skriver jeg det sådan. Okay, hvad bliver det? Kan jeg spørge? Vi tager den lige kjapt. Hvad bliver det? X to gange x. Ja, ja. Du kan stokke om på det, så mye du vil. Var det ikke det, du vil have? Ja, det skal vi derivere, fordi du vil have. Okay, hvad bliver det, der bliver det? Det er en gang 2x i bil. Det bliver bare 2, ja. Det er ekstra. 2x. Den er nu uddelevert. Gange. Ja, der er det færdigt. Okay. Men skal vi ikke gøre noe mer på den øvelsen? Eller er det bare svaret? Det kan du svare nå. Ja. Det kan vi godt. Tusen takk, Anna. Gange en halv. Ja. Okay, tak for i dag. Og det er, du har fået opgaver til torsdag. Yes.